så filmer vi det galt. Så skal vi ned i kiosken, eller hvad? Ja, men vi skal ned og lave baggård. Vi Ja, skal ned kom og med, lave. mand. Kom går vi. Vi går nu. Ja, vi går nu. Vi går nu. Kom så, mand. Kan godt stå. Ja, mand. Det er jo røvfor. Må se de derovre, mand. Så har vi også musik og det hele, så er det rigtigt. Og så kører. Hvad fanden, mand? Jeg har aldrig kæft, der bliver smidt ud her, mand. Det er det ikke også smidt ud. Det er krafterne smidt ud. Der er vi, Tom. Vores nyeste med. Hvad snakker du om? Skal jeg slå på din mad? Så er jeg fucking af! Hvad siger du?